så, nu er alle delene skilt ad og renset og det hele, så nu skal jeg bare samle det igen. Så mangler vi bare at montere toiletrullen som det sidste. Og husk, at den her altid skal hænge ud af. Det var lige lidt praktisk arbejde. Lidt handyman skal også til. Men nu vil jeg lige gå videre med de her bryllupsbilleder. Og så vil jeg kaste mig over lidt Josefine-billeder. Og hvis jeg når det, nogle Asia. Bryllupsbillederne er stort set sorteret og redigeret. Jeg har i hvert fald redigeret for lys og sådan nogle ting, men der er nogle ganske få, jeg lige skal igennem en gang til. Det, som jeg blandt andet sidder og arbejder med lige nu, det er at fjerne det tæppe, jeg havde med ud til brudeparret, som han kunne knæle på, så ikke han blev beskidt. Det ser jo ikke pænt ud på billedet. Så der sidder jeg nu og retoucherer en lille smule i Photoshop her. Men ellers så ser det rigtig fornuftigt ud, så jeg regner med at køre et album ud i dag, et galleri, online galleri, som jeg så sender til brudeparret. Og så får de det lige inden der er gået en uge. Jeg har lovet dem inden for en uges tid, så det passer fint. Så, nu står computeren bare her og laver bryllupsbilleder i galleri, så brudeparret de har noget at kigge på. Men det her, det kommer til at tage noget tid, så jeg vil lige gå en tur i kælderen. Lige knalde ud i 5-10 minutter, og så er det altså bare et bad. Og så er det weekend, mere eller mindre, lige til i morgen. Nu bliver det højt. Jeg er bange for, at den lille iPhone her ikke kan klare larmen, men nu får vi at se. Så når jeg simpelthen ikke mere i dag. Nu har jeg også ordnet alle billederne til Josefine, det vil sige, at de er sådan lidt hurtigt sorteret. Og så står computeren derhjemme og laver et galleri, som hun så har fået et link til. Og så kan hun vælge de billeder ud, som hun synes, vi skal arbejde videre med. Så har jeg sikkert også et par favoritter. Og så kan I jo få set nogen, når hende og jeg har valgt nogen ud. Men jeg håber da, der var sgu en lille en, der var lige ved at blive kørt ned. Det var da godt, den lige klarede den. En lille pus. Men i morgen, der skal jeg så til København, ind på dokken, og lave fotografering af en rund fødselsdag. Med surprise. Og det glæder jeg mig til. Så kig med igen i morgen. Det bliver da hyggeligt, mand. Subscribe og like og hele monetarsen. Vi kan lide det.